Vi skal nu tale med Jørgen og Jan fra Spilministeriet. Og kan I fortælle lidt om, hvad Spilministeriet det er? Ja, Spilministeriet det er en YouTube-kanal, som, hvor man kan se anmeldelser og let's plays og spilminder også, hvor vi taler enten selv om minder, vi har med spil, eller også så en gang imellem, så har vi nogle gæster med. Blandt andet kendte folk har vi haft Simon Talbot, blandt andet, som vi har snakket World of Warcraft med, til et arrangement, der hedder NPF, som er sådan en stor netparty. Så man kan se rigtig mange forskellige ting derpå. Hvordan fik I ideen til at starte YouTube-kanalen her? Og det er for lang tid siden, da jeg gik på universitetet, der ville jeg rigtig gerne lave et sådan spilprogram til tv egentlig. Og så skrev jeg en bachelor om, hvordan man lavede et tv-program. Og så skrev jeg om Troldspejlet, og jeg skrev om noget, der hedder Zulu Game Busters, der var på tv, om hvordan jeg ikke ville lave et program sådan. Og så tænkte jeg, at det kunne være sjovt egentlig bare at uploade en masse små videoer på YouTube og se, om der er noget, folk gerne vil se. Og det gjorde jeg så sammen med Thomas og så Natalie dengang. Og sådan startede det. Hvad består jeres videoer af? De består oftest, lige nu der er det mest let's plays faktisk. Det går i al sin enkelhed ud på, at man sætter et spil på, så sender man for en mikrofon og en gang imellem et webcam. Og så sidder man og spiller et helt spil fra start til slut og bare kommenterer på det, der sker. Og nogle gange, hvis man er mere end en person, så kan man sidde og snakke med hinanden, og man har nogle minder om spillet, eller andre spil, og bare hverdagsting og sådan noget. Så det er egentlig det, der er mest. Ellers så er det anmeldelser, hvor vi prøver at lave det, hvad skal man sige, så tv-agtigt som muligt. Altså prøve at gøre noget ud af videoerne, og klippe det pænt, og have noget grafik, som Jørgen han så har lavet, der kører ind over. Og så får spillet selvfølgelig en karakter til slut, som er bestemt af vores egen 1-10 skala. Der findes ikke rigtig nogen international 1-10 skala, desværre. Jamen det er sådan, det fungerer. Hvor mange er der med i Spilministeriet? Der er vel egentlig sådan, fire med, tror jeg nu. Der har været nogen, der har været lidt på og lidt off, men der er mig. Og så er der Jan, som kom til sådan, midt i, hvor vi havde sådan en praktikperiode på universitetet, hvor Jan spurgte, om han ville være med, han måtte være med. Og det ville vi gerne have, fordi Jan kan en masse ting, som os andre ikke kan. Sådan noget med at spille sportsspil, for eksempel. Din mor får max 4 ud af 10. Og jeg kan lave noget grafik. Og Natalie, hun har en dejlig sådan. Hun kan godt lide for eksempel sådan nogle indie-spil, og kan godt lide at for eksempel spille Sims, og har også været rundt. Er noget nyt, jeg kan melde? For det at spille for max 4 ud af 10. Og så Thomas, han er også en sådan arbejdshest, og heldigvis så kan vi godt lide mange forskellige spil, så Thomas er faktisk rigtig, rigtig glad for sådan nogle skydespil, hvor jeg har et par skydespil, som jeg gerne vil spille, men det er som regel kun Halo og sådan noget. Så, og jeg spiller mange platformspil og sådan noget. Så vi komplementerer hinanden meget godt. Hvor lang tid har I så eksisteret? Det er vel i år, der er det år nummer 3, er det ikke det? Jo, det tror jeg. Jo, så det må være 2012, det startede. Jeg var som sagt ikke med helt fra starten af, men jeg tror, jeg kom med et par måneder efter, det sådan rigtig var startet på YouTube. Så jo, det er i år, der er det 3-års jubilæum for Spilministeriet. Hvis man brænder for det, kan man så komme ind og være med på Spilministeriet? Hvis man rigtig brænder for det. Vi har faktisk et par stykker, for eksempel en, der hedder Jamo, der gerne vil lave nogle indie-spil, så anmeldelser. Men der er ikke noget for, at man måske gerne kan være med i et par let's plays eller sådan noget på et tidspunkt. Men vi har lidt tight schedule lige for tiden, fordi vi har for eksempel nogle fuldtidsjob og nogle ting, vi skal passe. Men ellers så må man meget gerne. Hvad kræver det at komme med i Spilministeriet? Jamen det ved jeg ikke, det er lidt sjovt, fordi jeg tror, der er mange, der ser Spilministeriet, måske fordi at vi gør så meget ud af vores videoer, så tror jeg, der er mange, der ser det ligesom om, at det er en hvad skal man sige, en business eller et firma, hvor vi mødes hver dag, og så sidder vi bare og spiller og spiller og sådan noget, og det gjorde vi egentlig også før i tiden. Vi har fået en pakke. Da Jørgen og Thomas var ved at skrive deres bacheloropgave. Kandidat. Hvad var det? Det var et halvår praktik. Ja. Vi var et halvår praktik, hvor vi gjorde det hver dag. Ja.
Og så der mødes vi faktisk hver dag hjemme med Thomas og sad og sådan havde en redaktion, hvis man kan sige det. Men nu der ses vi faktisk nærmest aldrig, så ordner vi det hele hjemmefra. Men sådan med hensyn til hvad det kræver, så kræver det jo, altså det vigtigste generelt ved YouTube, det er at man laver det, fordi man gerne vil, og at man ikke gør det for at få subscribers eller for at blive kendt. Sådan, vi ser, at vi får beskeder hele tiden fra unge mennesker, der gerne vil have, at vi går ind og tjekker deres kanal og skriver, om vi ikke vil subscribe til deres kanal og sådan noget. Og det er ofte, så er det nogen, der spørger, om vi vil subscribe, og så har de ikke nogen videoer på deres kanal overhovedet. Så der er rigtig mange unge, der gerne bare vil have, at man går ind og subscriber, fordi de gerne vil blive store på YouTube og sådan noget. Og det er ikke rigtig det handler om, i hvert fald ikke for Spilministeriet. Det er at prøve at give folk en alternativ mulighed for at se noget spiljournalistik og nogle let's plays og sådan noget. Fordi nu er der desværre ikke så meget troldspejlet mere, som der har været. Og det har aldrig rigtig været et ordentligt alternativ, og det er det, vi sådan prøver på at give folk. Så det kræver, at man ved masser om spil, og at man brænder for det. Hvad er jeres mest populære videoer? Og jeg tror, vores mest populære video, det er faktisk en, der hedder YouTuber reagerer på Gameboy. Og som er sådan et halvt, eller det er et sjovt koncept, for noget, der hedder Fine Brothers, som vi, jeg tror, jeg lang tid har snakket om, at det gad jeg godt at prøve at lave. Og så havde vi muligheden for at filme en masse danske YouTubere reagere på noget, og så havde jeg min gamle Gameboys med. Og så sidder de så i den video og får introduceret en Gameboy, og så skal de fortælle, hvad det handler om, og hvor de har set den første gang, og hvordan den virker. Og jeg tror, den har sådan næsten 150.000 visninger, noget den stil. Lidt under, tror jeg. Og så har vi nogle, vi har faktisk sådan, dem, der er mest populære, ofte sådan nogle videoer, der ikke er spilrelaterede, men med andre YouTuber. Ja. Men det mest, jeg tror, det mest populære spilrelaterede, det er for eksempel sådan noget som Jan, der spiller FIFA mod Armin, ja. Hvor Jan han tisker Armin. Og så er der sådan noget Mario Kart med Robin Samse. Og, ja, det, men som regel, så er de mest populære med andre YouTuber, danske YouTuber. Får I penge for jeres videoer? Man bliver tilknyttet på et tidspunkt et partnerselskab, og det et partnerselskab egentlig gør, nu er der et par stykker i Danmark, og det gør, det er, at man for eksempel får de nogle kunder ind, som så køber noget reklametid før videoerne. Så hvis man ikke har adblock, så plejer der at køre reklamer inden YouTube-videoerne. Det får man så nogle penge for på YouTube-kanalen. Det er sådan, der er rigtig mange, der tjener deres penge. Men lige på vores, der er det ikke. Der er det er noget, jeg altid har kaldt for pizzapenge. Det er et beløb, hvor man egentlig, det ville være sådan noget, før i tiden var det noget, man et beløb svarende til, hvad man måske ville bruge på pizza i løbet af en måned. Men altså, nu er det lidt mere, men det er absolut ikke som helst. Det er ikke noget, vi tilnærmelsesvis kan leve af, og det er heller ikke det, som er ideen med Spilministeriet. Men jo, der kommer nogle penge, men det er ingenting. Altså. Hvordan ser fremtiden ud for Spilministeriet? Hvordan ser fremtiden ud? Det er svært at sige. Det har været et sjovt år, fordi vi har blevet nødt til at lave, tror jeg, flere let's plays, og lave flere færre anmeldelser, og finde nogle muligheder, prøve at finde nogle løsninger på, hvordan vi kan lave anmeldelser, fordi det tager for lang tid at lave dem, som vi gjorde til at starte med. Det der med at både spille spillet, og så klippe det, og så skrive en speak, og så speak en speak, og så klippe det ind, det tager for lang tid. Så det er sådan lidt, det er lidt svært at sige, vi let's player mere nu, så det kommer nok til at være sådan i fremtiden også. Og så nogle gange laver nogle fede videoer, når vi har tid. Rigtig mange tak for interviewet. Det var så lidt, at skulle det være en gang igen, eller? Hvad man siger, skulle det være en gang igen? Det kan jeg ikke sige. Skulle det være en anden gang?